Bøjmand her. Det er rigtig koldt. Der er minus 6 grader her nu i Sverige, selvom jeg står midt på dagen, og solen skinner. Og i nat der bliver der minus 15 grader. Men jeg skal sove ude i min nye hængekøje. Jeg har købt mig en Warbonnet Blackbird hos Bushcraft-butikken, og jeg glæder mig rigtig meget til at skal sove i den i nat. Så nu sætter jeg den op og viser jer lige, hvad jeg har valgt af opsætning på det. Følg med. Så er hængekøjen hængt op. Den hænger jo med treehugger, som følger med Warbonnet Blackbird, og så med en karabin. Og jeg har så jo sat den her underblanket under fra, eller underkilt fra DD, og er spændt på, hvordan det virker. Særligt fordi jeg har lagt en Thermarest cellerpusligt liggeunderlag ind i mellem de to lag. Og jeg er spændt på, om der var lige ved at vælte, om underkilden den faktisk kan holde på Thermaresten og styre den på plads. Så derfor så har jeg forsøgt at sætte elastikkerne rundt her, sådan at de faktisk skal kunne holde på Thermaresten, og jo særligt ude i footboxen her i den ene diagonale ende og i hovedenden her, at den skal kunne holde den på plads. Jeg har valgt at ligge i 2 poser. Det bliver jo som nævnt minus 15 grader i nat. Så jeg har min gamle sovepose her, som går ned til en minus 4-5 grader, og så har jeg min DD Jura, som går ned til en minus 4, tror jeg det er. Så nu må vi se, om jeg kan holde varmen. I forhold til at kunne styre min Thermarest der har jeg prøvet med mellem de her elastikker, som bliver spændt ud i hovedenden her, og sætte underkilden op imellem. Så nu må jeg se, hvordan det virker. Nu ligger jeg i min pose. Jeg ligger rigtig godt, men hvordan jeg kommer til at ligge i natten, når det er 15 grader, minus 15 grader, jamen det må vi se. Det bliver spændende. En lille detalje. Jeg så en ung gut, som viste, at man til sin wristlines simpelthen bare laver en opspænding også med ringen, ligesom man flere af jer har brugt til jeres hængekøje. Og så kan man sidenhen jo sætte sin tarp henover. Så er setupet klar til natten. Nu må vi se, om jeg kan holde varmen, og jeg glæder mig i hvert fald. Nu må vi se. I får en melding i morgen. Godmorgen. Nu har jeg overnattet i min hængekøje i hvert fald minus 15 graders frost. Lige nu er der minus 12. Det har hjulpet lidt, at solen er på vej op, men det er stadigvæk rigtig koldt, og når man snuser ind i næsen, jamen så fryser snotten. Det er koldt. Nu vil jeg lige vise og fortælle lidt om mine oplevelser i nat i hængekøjen her i vinterkulden. Jeg har sovet godt i nat. Det har været rigtig varmt, og jeg har ikke frosset overhovedet. Jeg var lidt bekymret med de her kuldegrader, og jo særligt om hvorvidt jeg skulle mærke kulden fra neden. Men jeg må sige, kombinationen af underblanket og Thermarest har gjort, at jeg har kunne sige, jeg har ikke frosset, og jeg har kunne holde varmen. Men Thermaresten er en udfordring, fordi den er lidt levende.
når man bevæger sig. Tamaristen, ja, det er udfordringen, fordi, som jeg sagde, den er lidt levende. I kan måske se her, at den er sunket lidt ned i den ene side her. Og i forbindelse med, at jeg har flyttet på mig selv i nat. Og det har betydet, at når jeg lå her med fødderne ude i footboxen og soveposen er sat herud, så kunne jeg godt mærke kulden her. Og lige sådan, når jeg har flyttet på mig, og bagdelen er kommet ud over tamaristen, jamen så har jeg også godt kunne mærke, at det er blevet lidt køligt. Ikke at jeg har frosset, men tamaristen er en udfordring at bruge som isolering, fordi den flytter sig. Som I kan se her, at her hvor jeg har ligget med hovedet, der er udåndingen har betydet, at der er kommet masser af rimfrost i myggenettet. Og det betød, at når jeg vendte og drejede mig og ikke lige havde dækket ansigtet, så dryssede der iskrystaller ned i ansigtet. Så jeg har ligget med hovedet helt nede i posen for ikke at få iskrystaller i hovedet. Jamen alt i alt, så må jeg jo sige, at det har været en fornøjelse, og det har faktisk været en god oplevelse at ligge herude i kulden i minus 15 grader. Og absolut noget, jeg skal gøre igen. En sidste ting, jeg lige gerne vil nævne, det er det her med, hvad har jeg på i soveposen? Det er noget, jeg har sådan søgt, når I andre har fortalt om, hvad I har lagt jer derude i kulden. Så ja, soveposerne får mange beskrivelser, men hvad har I på i posen? Det er sådan lidt afgørende for, hvordan man holder varmen. Og jeg vil da i hvert fald sige, at selvfølgelig ud over de tykke uldsokker, jamen så har jeg haft et par svedtransporterende skiundertøj på, både bukser og trøje med krave. Jeg har haft mine lange long johns i flis, i sådan en tynd flis på ben og til torso, og så har jeg haft en tynd uldtrøje på toppen, og så min uundværlige uldrør her, halsedisse. Og det har jeg egentlig kunne klare mig med. Jeg havde ordentligt overvejet, om jeg skulle have en hue på, og det tror jeg egentlig nok ville have været rart, fordi at man kunne godt blive lidt kold på den tynde isse. Men ellers så var det en fin mundering at have på her i vinterkulden. En opmærksomhed, som jeg tror, vi alle kan prøve at tage med os, når vi taler om, hvad det er, vi har på. Hvad har vi på i posen? Hvor meget tøj har vi på? Det var min lille film om at sove ude i den kolde nat i minus 15 grader i hængekøje og sovepose. Jeg håber, I har synes, det har været interessant at lytte lidt med og se lidt med. Tak fordi I kiggede med. Måske kommer der flere film fra Vejmænd.